Hasne sammen, og velkommen til den her video. I dagens video skal jeg vise jer nogle nye ting på mit værelse. Fordi der er kommet nogle små ting. Eller i hvert fald mange små ting de sidste par uger. Det er mest altså en pyntet ting, eller ting, der kommer op på væggen, så det er ikke sådan en stor ting. Men nu har jeg jo vist jer de sidste hver gang der var nye ting med verden, så hvorfor ikke fortsætte med det? Og det er jo meget hyggeligt, og jeg synes også, det er hyggeligt at se forandringer på mit verden. Så ja, det skal vi i dagens video. Og ja, jeg har vådt hår med, fordi jeg lige har været i bad. Og ja, jeg får besøg i dag. Hvorfor sender jeg det bare i kort? Og ja, jeg får besøg i dag af min gode ven. Og han skal måske sove her. Og så her i aften ud af borgen. Det er også derfor, han måske skal overnatte her, for vi nok kommer sent hjem. Og så er han her til fredag. Det er også derfor, jeg har smykker på. Jeg har forresten også min nye handsked på fra Brian. Jeg overvejer også at tage armbåndene på, men min mor jo er han, og jeg kan ikke tage armbåndene på selv. Så, yes. Også derfor, jeg har vådt hår, fordi jeg lige har været i bad, og det hjælp. Det tænkte jeg var bedre, at være at gå i bad, inden han kom, så jeg kunne gøre det, imens han var her. Det var bare lidt akavet. Ellers, så er det derfor. Og så efter videoen, skal jeg ikke make op på det. Jeg tænkte, at I gad inden videoen. Så. Yes, men i dagens video skal jeg vise jer de nye ting på min verdens. Fordi der kom faktisk kom ret mange nye. Især her i fagen faktisk. Hvor jeg har fået, enten fået købt noget, eller fået noget, eller fået gjort lidt om, og så videre. Gå rent. Det er både pænere på en måde. Og det skal jeg vise jer. Så jeg tænker bare, at jeg skal komme i gang med det samme. For det første kan I lige få lov til at se mit værelse uden for sejonspynt, for det tog jeg ned i tirsdags, var det vist. Så, ja. Sådan her ser det ud uden for sejonspynt. Kedeligt. Ah, okay. Nå. Jeg skal starte. Vi starter med her på mit bord. Jeg ved ikke, om I nåede at se den i videoen i onsdags. Men den her, det er ny. Det er duft. Hende. Min mor købte, fordi at jeg synes, det var meget hyggeligt at have duft på mit værelse. Nu har vi lige fået nye og grønne. Men den er ikke engang tom endnu. Jeg ved ikke, om det er godt. Og det tror jeg går lige i armen som en lille træpinde, også fordi den er stor. Men ja, så har jeg fået en jøjder ind til mig. Den er ny. Så ja, den skal være tom først, inden jeg bruger din. Selvom den ikke dufter så meget andet sådan citronsyren i noget, men det var bare noget, min mor kunne finde. Det var eneste, som hun kunne finde der, hvor hun købte den. Så heroppe på min ammerhynd, så er min kustan kat selvfølgelig kommet op, så er min andre kustaner. Den står en og sover fint i sådan en indjørning, eller ved siden af indjørningen. Det er meget cute. Jeg elsker den. Især den her fine detalje med den der grå streg. Det er sød. Og så ligner den samme farve som den der sten sådan af. Det er virkelig cute. Jeg kan godt se, at der ikke passer på den her hytte, så den er nødt til at komme op. Det passer også mere til, at den kommer op til kustanerne, end ned til kattene. Der er jo den der anden kat, jeg fik af dig. Og han der. Ja. Det var min ammerhytte. Så herovre. Jeg ved ikke, om jeg viser det, men den her kom hen. Og den, jeg fik adventsgave af Brian. Den her jeg vil gemme, bare fordi den synes sød nok. Jeg var bare så dum at gemme pinden, så jeg kunne ikke bruge den en gang til. End at bruge pinden igen, men det, jeg gemmer pindene med den anden. Nu er det jo vi også ens, så jeg gemmer kun den her. Render jeg med. Ellers så har jeg været i fuld gang med at rode op og gøre ren. Så jeg har været i gang med at pinde andre kistemærkerne af her. Der var en masse kistemærker på min på den her side. Den prinsesse kistemærker. Dem har jeg pindet af, fordi det så vi et bedre ud i stedet for. Så. Ja. Dem har de her hang der i lang tid, og det ser bedre ud, når de ikke er der. Så ja, dem har jeg været i gang med at pinde med. Og så herover er jeg blevet endelig færdig med min sommerfugl. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet har vidst, jeg har haft sådan en sommerfugl med Diamond Art. Men den købte jeg i oktober måned. Der vi var til kreative dage. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet har fortalt det. Så jeg har brugt lang tid på den, men der er også mange dage, hvor jeg kan jobbe på den. Og så er der nogle dage, hvor jeg har gjort på den, og så er det. Og så her i går, tror jeg det var, så tænkte jeg bare, nu vil jeg have den færdig. Eller var det i forgårs? Ja, der var jeg, så vil jeg have den færdig, så den kunne komme op og hænge.
inden jeg fik besøg, så det så sådan pænere ud. Og jeg synes også, den er virkelig pæn, giver en masse farve, så den hang helt herop. Når jeg rykker lidt ned, så det så bedre ud. Det sidder stadig lidt tæt på den der, men det kan jeg desværre ikke rykke på, fordi det er også tæt herover. Og jeg synes, det er så lidt dumt ud, da jeg rykker rundt på de her fire malerier. Så det er nu, jeg er nødt til at hænge så tæt der. Medmindre jeg skal rykke alt det her intakt, og så rykke det intakt. Men det bliver bare ikke for besværligt, så det må hænge sådan der. Og så må jeg det hænge pænere, når jeg får hjemmefra, selvfølgelig. Ja. Men også her bagved, der er et rot. Men der er min duftting fra Brins, eller nogle andre duft, nogen som min mor har købt. Som hun troede, man kunne bruge, men man kunne ikke bruge det sådan. Så ved de her pinder her gemt til at putte i. Og så har jeg et spejl her. Så den make-up spejl. Jeg bruger det ikke, men jeg har det bare til, hvis jeg får brug for en flambra. Og det skal jeg ikke lige tage af. Det gør 100 kroner sådan her. Jeg har bare ikke overgået at putte den nede i min sparkris. Ellers så har jeg andre ting hernede i, jeg ikke bruger så meget. Og min ringe. De sidder fint her. Ja. Jeg gik sådan rodet her om bagved, men jeg prøver bare at gemme lidt væk ned og putte det bag smykkeskrinet. Ja, det ser også, ja, det ser lidt dumt ud, men ja, ja, jeg prøvede at gemme det væk. Og så her, nu er min skabsjord lige lukket, fordi det skal de helst, når jeg har besøg, fordi så vil jeg ikke se mit rodskab, fordi mit tøj ikke er hundre til bunden i mit skab. Og så er de pænere med lukket skab. Men jeg har købt inden for Robin Samuelsen igen. Det er nok også se, at jeg har købt magneter. De her fine magneter, og så har jeg fået et kort. Og så købte jeg også en trøje med deres yoghurt på, eller kanan yoghurt på, eller hvad det hedder. Men ja, jeg synes, de virkelig syder dem her. De hænger fint her på min tavlenit. Hun er til bunden derinde, selvfølgelig. Og så er den her racerkører autograf ting rykket ned, fordi der var ikke plads på min tavle til den her. Så den er brugt det herned, hvis det også nogenlunde ud. Og så mit kort fra Brian er kommet herhen ved siden af det andet, jeg fik. Det er også super sødt. Så det ser rigtig fint ud også. Og så herop er der min hvide prægen. Kom op. Hvad med de andre tre? Det er også cool. Så ja. Ellers så kan jeg lige huske, om der var mere. Jeg er rigtig god til at huske, når jeg skal vise nye ting. Ja. Den her fra jeg købte fra Sien, den er kommet herop. Jeg har ikke lige fået åbnet det de sidste par dage. Jeg har købt fra Sien nogle to gange i den her måned. Jeg har ikke lige fået vist jer det, for de var sådan små ting. Jeg viser på TikTok. Jeg går ind og ser det på TikTok. Og hvis jeg der har set det på TikTok, så hænger den her. Og jeg bruger den ene af de her bukserne lige nu. Fordi de er meget banige, når man har store bukser på. Jeg tror sikkert, det var det. Jeg kan ikke give komme i tanker om mere, end at se mere. Der er nyt. Nu kan jeg simpelthen ikke huske, at jeg viser jer en ny ting. Sidste gang jeg viser nye ting på min værelse, finder jeg ikke siden snart. Ja, i hvert fald en måned siden højst. Jeg kan ikke huske det, og jeg finder, at jeg har vist det, som jeg synes, jeg har gået og ordnet de sidste par uger. Så ja, det må være det, jeg skulle vise jer, og så må jeg lige se, om der var noget mere, og så må jeg vise en anden video. Ja, så vil jeg sige mange tak for at se med på den her video. Jeg ved godt, at man skal hjælpe kort, men ja, der var ikke så meget igen at vise, når jeg lige sådan troede, men jeg synes sådan, det sådan er jet store forandringer. I hvert fald det på væggene. Ellers så, ja, jeg kan nok vise jer det, hvis jeg er mere, jeg kan give mine tanker mere, så det er meget sådan små ting. Men ja, ellers så må I smide videoen, at jeg hører på jeden, og hvis jeg godt kan give de her værelse videoer, nu har jeg gjort mange af dem snart, og ja, jeg har fornemmelse af, I synes, det er lidt spændende. Så det er også derfor, jeg gør det, for jeg synes også selv, det er hyggeligt at vise mit værns frem, når jeg giver dit om på mit værns. For om det for det meste er små ting, og det er sindt, det er sådan store ting, så videre. Men jeg synes alligevel, det er hyggeligt at fortælle jer, når der skal nye ting på mit værns. Fordi mit værns betyder meget for mig. Og selvom at det for mest er barnligt, og jeg også vil ønske, det var mere teenage-agtigt. Men jeg kan bare ikke få mig selv til at skænde mig med mine tegninger. Det er jo det, der er problemet. Når at mit værelse er på 100% pænere, hvis jeg tårner mine tegninger ned fra min væg. Så kan jeg bare ikke få mig selv til det, fordi det minder fra Nørrebørsskolen for det meste. Fordi jeg har tegnet de fleste af dem på Nørrebørsskolen. I sådan en dansk team, hvor vi skulle bruge det til en historie og sådan noget. Jeg kan bare ikke få mig selv til at pinde det ned. Og
Ja, og man også har sagt til mig selv, når jeg flytter hjemmefra, så jeg var 100% indretter jeg 100% pænere, uden sådan for mange ting på væggen, og sådan mere teenage-opvoksenagt. Og så må mit værns herhjemme hos min mor se ud, som det ser ud. Også selvom mit anamøberne kommer væk, så de kommer til at se tårnet ud, og det nærmest kun noget på væggene. Altså måske en seng, jeg kan sove i, når jeg er her. Så der har jeg det, og det er også okay. Og ja, man må gerne have en lille barn i sin inde i sig, og man må gerne gemme det, der betyder en for sig, for en, også selvom det er, godt kan være barn i den og sådan noget. Også det samme med mine bamser og min dukke. Det har jeg også til pynt, men jeg kan bare ikke få mig selv til at skænde mig med det, fordi det også er minder fra da jeg var Jine, og det tænker jeg var glad for da jeg var Jine. Så ja, men ikke mere snak om det. Jeg håber på, at I kunne give videoen som sagt, og hvis I kunne give den og give min kanalen, så er det også en meget god idé at gå ned og abonnere til min kanal, støtte mig og være rigtig glad. Det vil gøre sådan, at du nemmere kan få mine videoer og se til de første. Og du kan altså fortryde, hvis du kan give dem af Jiven, og det er gratis, så hvorfor ikke gøre det. Men også så må I have en fortsat god dag. Og ja, jeg vil ikke sige sagt det i starten. Jeg sagde, at jeg skulle ud af borgen, men det her kip er faktisk svimmet om torsdagen, ikke om fredagen, så jeg har været ud af borgen. Så I skal ikke tro, at det er fredag, jeg skal gøre det, fordi det har jeg været det. Det her det er svimmet om torsdagen, for jeg tænker, at når jeg har besøg af min ven, og jeg ved ikke, hvor lang tiden er her, om man er her helt til aftensmaden og så videre, så er det lidt bedre at få den optaget i dag, og få den godt klar, end i stedet for at tro, at han tager tiden hjem, så jeg har tid til at filme, fordi det var lidt dumt, hvis jeg nu endte med at være til aftensmad, og så havde jeg ikke fået filmet video, og så var jeg, ja, så havde jeg ikke tid til det, og så var jeg helt trist over, at jeg ikke havde fået gjort en video. Så det er bedre at være sikker, selvom jeg ikke ved, hvad jeg er, men yes. Derfor, så hvis I siger god bowlingtur, så skal I vide, at jeg har været det, når I ser videoen. Yes. Men det var det, jeg vil give ved hurtigt vil sige. I må have en fortsat god dag, og jeg håber på, at I har haft en god dag. Og I må have en rigtig god weekend. I er der. I har ferie, og så må I have en fortsat god ferie. Nyd de sidste 2 dage i ferien. Og ellers ses vi på en ny video på mandag. Hvor fanden for mig i hvert fald er sut. Jeg ved ikke, om jeg... Ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal snakke om på mandag. Det må jeg lige se på. Yes. Men... ja. Jeg håber på, at I har det godt. I sidder med en skor pæn og snakker pæn. Og jeg håber på, at I falder på hinanden. Og så videre. Og Anders, så tusind tak for en af jeres søde kommentarer. Jeres søde... ja... mange beskeder, I skriver til mig, og ja, tak for at I jakker, og I følger med, og I ser mine videoer med det samme, de kommer op. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Så fortsæt endelig med jeres støtte og jeres kærlighed, det betyder meget for mig. Og endelig med at have en fortsat god dag. Vi ses i en ny video. Hej hej. Jeg skal jer højt. Hej hej.